stop med at gå ud til Ben Grease. Han har alle rytter nede på en fin linje. Lige har fået taget sit første her, det gør Rudy også. Er det røde parter? Ja, nu må vi se. Det ser ud som om det falder lidt alle steder, men det er det røde parter, der har lagt sig en lille smule i spidsen, men lilla og hvid er lige bagefter. Nu skal vi altså ned og veksle. Og det er det hvide par, der har lagt sig i spidsen, efterfulgt af rød og lilla. Sort lige bagefter også. Det ser altså ud som om, det er det hvide par, der sikrer sig i 7 point. Så her kommer hvid. Er vi klar til high low? Rytterne er i fuld fart. Det ser ud som om det er det røde par. Men altså sort og lilla og gul. Ja, det hedder alle sammen så flot. Men rød misser bolden. Og det gør lilla. Også tror jeg, så det er det hvide og det gule par. Efterfuldt er det blå. Sorte misser også par bolden. Der er fart over feltet, men det bliver gul foran hvid. Det kunne være hvid, der tager de her point. Oscar, der hedder først over mål. Efterfuldt af, det kan vi se nu. Vi er altså sort renset nu. Det går rivende stærkt, men man skal også alle ringe med jer. Starten er gået. Det ser ud som om, at de røde par, der afleverer først. Og de får også alle ringe med hjem, så det bliver altså rød. Foran hvid. Det er altså rød, der skifter først. Kommer lilla ind og skifter. Og her kommer hvid ud med hattebånd. Det er rød, der kommer først i mål, altså vinder jokeren. Og efterfølgelig er lilla. Her kommer hvid i mål. Starten går til bottle. Og det er lilla og hvid en gang tilbage, og det er med blå også. Men det er rød, der har lagt sig en smule i spidsen, efterfulgt af gul og sort. Her kommer rød afsted. Efterfulgt af gul og sort.
vi kommer ned og veksler. Men det er rød, det kommer i målen. Ja. Efterbund er sort og gul. Her kommer hvid. Og de er rød og lilla, der kommer ind og skifter første hattebånd, side om side. Gul og sort, side om side også. Lilla kommer på hesten. Lilla kommer flot op på hesten, for de har lagt sig i spidsen. Lige efterfuldt af gul. Og Silje samler flokkassen op, og det bliver altså gul foran lilla. Her kommer rød, efterfulgt af sort og hvid. Det er første over mål.